Den 8. marts markerer vi hvert år, at kvindernes internationale kampdag er her. Fuldstændig i kampen for kvinders kamp, den er skøn. Derfor skal de hæve det samme i løn. 57% af den næstformand, de er kvinder. I Europaparlamentet er det en vinder. Det mest kvindedominerende fag, det er jo jordmoderen. Faget er sejt og kræver mod. Det er jo kun kvinder, der har den slags. 40% af alle undertrykte kvinder, de skal jo vinde. Ja, de skal jo have ledelsen, så de får stedbestemmelsen. Både ja, nu kommer det hurtigt igen. For da Socialdemokratiet, Venstre, Konservativ, Enhedslisten, Socialistisk Folkeparti og Radikale Venstre, de er gået sammen om at få flere kvinder i ledelsen, så de kan få bestemmelsen. Hey. Ja, et flertal i Folketinget bestående af Venstre, Danske Folkeparti, Enhedslisten, Liberale Alliance og det koncentrerer sig ved bare Folkeparti. Ja, de mente at folkeslag var i strid. Hey, det sagde de jo. På det område er der langt vej igen, både i Danmark og globalt. Men de danske partier fortsætter med at arbejde mod ligestillingen. Fight, fight, power for the woman.